Olsen-banden-style. Gud, skal jeg nu også til at lave style? Meget har du budt os, men det der style, det får Kjeld altså ikke lov til. 10 stille, sindssyge kvindemenneske-style. Jeg har en plan igen, og det bliver slet ikke noget problem. Jeg er genial igen. Hængerøv, kan I fatte? Skaff en ubåd her. Stik mig en bajer og en åbner. Genial igen. Og en rigtig flatterfer. Sig mig lige en gang, Egon. Hvor mange penge kan vi få ud af det der style? Er det farligt style? Ja, men det bliver det, hvis du ikke holder kæft med det der style. Rugbrød lever på style. Sådan, i 3 eksemplarer. Ned med lortet style. Hængerøve-style. Skid og spræller. Skid. Skide spræller style. Og der kommer for eksempel politiet. Style. Hold så kæft med det style.